Hej, vi skal lave et sister tag, og det første spørgsmål, det er, hvor gammel er du? Og vi skal svare for net. Du starter. Du er 12. Ja. Og du er 8? Nej. Er du 10? Nej. Nej, ja, hun er 9, og ja, det var det første spørgsmål. Beskriv hinanden med et ord. Det er dig. Du må kun sige et ord om mig. Altså hvordan? Fantastisk. Det er sådan Fantastisk person. Okay, altså. Fantastisk. Tak. Og dig? Fint nok. Ej. Ja, også fantastisk, men du kan selvfølgelig også være irriterende. Ja. Men fantastisk med begge. Hvad irriterer hinanden ved hinanden? Altså, hvad der irriterer mig ved dig? Når du hele tiden dasker mig i hovedet. Men ja. Hele tiden. Ikke hele tiden. Men det, hun irriterer mig ved, at hun hele tiden svarer mig igen. Og hendes grin. Og det der. Og ja. Bare der selv. Ej. Selvfølgelig ikke. Men ja. Ja. Det var det tredje spørgsmål. Vores er den værste vits, men vi synes alligevel, den er sjov, fordi den er så dårlig. Alle børnene fik flettet hår, undtagen Morgen. Han fik et sår. Ej, den er virkelig elendig, men ja. Vi manglede lige at sige, hvad spørgsmålet var. Spørgsmålet var, hvad er jeres yndlingsvits? Det næste spørgsmål er, hvad klasse går du i? Du går i... Ja, okay, hvis du er 9, går du nok i anden, gør du? Ja, anden hvad? V. Ja, og du går i 5. ved jeg. Du går i 5. Du ved det godt. 5. X. Ja, 5. X. Lad være med. 5. X. Nå, ja. Hvem starter? Det næste spørgsmål er Y-sang, altså yndlingssang. Din sang er... Du har ikke nogen, har du? Der går jeg. Nej, jeg har heller ikke nogen. Jeg kan lide sindssygt mange sange. Der er mange temper og happy og... Med mig? Nej, mig. Ja, men ja. Jeg går i gang. Ja, det næste spørgsmål, det er... Hvor gammel var du, da du fik huller i ørerne? Det var 8. Ja. Du var... Var du 7? Ja. Og indtil videre, så er det... Syv står det. Jeg hentede Ja, det var alt, vi havde for i dag. Undskyld, den blev så kort. Ja, det var jeg undskyld. Det var fordi, vi havde ikke sådan rigtig flere spørgsmål endnu. Vi kunne ikke finde på flere og sådan noget. Og ja, vi skal nok i fremtiden, skal vi nok lave en til søstertag i fremtiden. Ja. Viola kommer nu også for at sige hej hej. Hej. Vi ses i næste video. Nu kommer der fraklip. Det var så det sidste, jeg vil... Nu vil jeg så afslutte. Nej, vent. Jo, Viola, kom.
Ja. Men ja, vi vil altså afslutte nu også. Ja. Jula burde komme lige om lidt. Der var hun. Ja. Okay. Hej. Hvad irriterer hinanden ved hinanden? Okay, nu tager vi om igen. Okay. Jeg læser den anden. Hvad er din yndlingsvits? Okay, stavefejl. Yndlingsvits. Okay, det tager vi også lige om den. Farklip. Okay. Hvor gammel var du, da du fik huller i ørerne? Ej. Er du okay? Ja. Så. Hej, ses i vores næste video. Ja. Kys fra AV. Hvad? Jeg skal bare lige sådan. Og like og subscribe. Okay. Og I må gerne skrive Ja, skriv kommentarer nede i kommentarfeltet om hvad vores næste video skal handle om. Jeg laver også en make-up video. Jeg tror faktisk det bliver i dag. Men ja, håber I nød videoen, og vi ses i vores næste video. Like og subscribe. Hej hej. Kys fra AV.